Kruset foldehat. Den ser meget sjov ud. Meget unik. Man kan ikke rigtig tage fejl, når man ser den. Den er ikke sådan rigtig spist. Eller man kan godt spise den, men den er kædet sammen nogle gange med fordøjelsesproblemer. Så og det er jo også det er jo sådan et individuelt, og nogen har problemer, nogen har ikke problemer. Så en gang spiser man den, men det har man så sagt, at det skal man ikke gøre mere. Det er der ikke nogen pointe i. Især fordi, at der findes så mange andre gode svampe, som man ved ikke giver problemer. Den har samme struktur og minder lidt om morgel. Men den smager ikke lige så godt som en morgel. Sjovt. Og det er også en grund til, at man så siger, at man bare skal passere den. Så det er en sjov lille svamp. Og ja, synes jeg, det er værd lige at vise frem.